Udsendelsen præsenteres i samarbejde med Horisont Rejser og historienu.dk. Mediernes dækning af forholdene i Mellemøsten har i årtier været præget af en ensidig fokusering på de politiske forhold. Blod, vejsidebomber, som har præget mediebilledet, men der er også et andet Mellemøsten, og det skal vi i dag tale mere om. Velkommen til Historietiden, hvor jeg har indbudt Michael Iving Jensen som min gæst. Velkommen, Michael. Tak skal du have. Jeg starter med at sige, at vi skal tale om sociale og kulturelle brydninger i Mellemøsten. Men inden vi kommer så langt, så tror jeg, vi skal blive nødt til at finde ud af Mellemøsten. Hvad er det egentlig for et område? Ja, der er jo mange definitioner på Mellemøsten, og nogle inkluderer hele regionen fra Marokko og helt ud til Yemen og den arabiske halvø, dog eksklusiv Afghanistan, men også med Iran med, Tyrkiet med. Så det kan jo være et meget, meget stort område. Så har vi også hørt om det, der hedder The Greater Middle East, altså det større Mellemøsten, hvor man går endnu længere ud, stort set helt ud i Midtasien og tager Afghanistan med, nogen tager Pakistan med. Men den centrale del, kernen i Mellemøsten, det som også nogle gange bliver kaldt Levanten, det er jo altså området i de lande, vi kender som Syrien, Libanon, Israel, Palæstina, Jordan, Egypten, Irak. Og så deler man dem som regel op og siger, at vi har Nordafrika, vi har den her centrale del, som jeg lige har omtalt, og så Golfområdet. Ja. Men igen, er Tyrkiet en del af Mellemøsten? Tyrkiet har mange forskellige identiteter. En mellemøstorienteret, en balkanorienteret og en europæisk orienteret. Så tyrkerne er ikke selv lige begejstret altid i hvert fald for at blive kastet i den bås. Ja. Altså lige præcis det der med, at Mellemøsten, det er jo ikke en sådan monolitisk hele, vel? Og det er de politiske konflikter jo også et udtryk for. Men hvis vi prøver at kigge på et kort over Mellemøsten, så kan vi jo i hvert fald sige, at der er nogle kulturelle brydninger i forhold til det her med shia-muslimer og sunni-muslimer. Hvilken betydning har det? Jamen altså, jeg ved ikke, i vore dage hører vi jo meget om lige præcis brydningen sunni-shia, og det er jo ikke nødvendigvis den afgørende brydning, men det er klart, at Mellemøsten er en mangfoldig størrelse, og det er den religiøs, det er den etnisk, og religiøst er det rigtigt nok, at de fleste, som er muslimer i regionen, hvilket jo er langt størstedelen, er primært sunni-muslimer, så har man et bælte, som man kan se på kortet her, som først og fremmest går ind over Iran, store dele af det sydlige Irak, og også i området lige i den nordlige del af Saudi-Arabien, samt dele af Yemen, hvor man har shia-muslimer. Men ellers er langt de fleste altså sunni-muslimer, men udover det er der også en relativt stor kristen minoritet i flere af de forskellige mellemøstlige stater. Det gælder Egypten for eksempel, hvor mere end 10% af befolkningen er koptiske kristne, som er sådan en gammel kirketradition. Ja. Man har også mange af de gamle urkristne kirker i Irak, i Syrien, til dels i Libanon. Så på den måde er det meget mangfoldigt sammensat område, og det er der også etnisk. Man kan se på det her kort igen, at der også er en etnicitet indenover, nemlig kurderne, som er jo det folk, som udgør den største kerne i verden virkelig, som ikke har en nation, som altså er både i Tyrkiet, er i Iran og i Irak. Og det er selvfølgelig også noget, som giver anledning til konflikt netop, fordi mange kurdere fortsat har et ønske om at danne deres egen nation. Så det vil sige, det er forfejlet at sige det sådan, at shia-muslimer ligesom har et fællesskab imod sunni-muslimerne. Altså, man kan ikke lægge nogen. Nej, det er i hvert fald alt for simpelt. Det er klart, der er nogle internationale bånd rent intellektuelt mellem retslærte inden for den shiitiske tradition. For eksempel er der mange fra Syrien, fra Libanon i særdeleshed, som har taget deres uddannelse, i hvert fald indtil 1980'erne, i Najaf i Irak. Mange er i dag i Iran og tager deres uddannelse, kommer tilbage. Så der er et eller andet hierarki inden for den shiitiske tradition, som er international, kan man sige. Men at gøre Mellemøstens konflikter i dag til et spørgsmål om shia og sunni-islam, det er en absolut forsimpling, som måske tjener helt bestemte politiske interesser. Hvad kunne det være? Det kunne være, at man ønskede at isolere. Det er jo Iran, der bliver fremsat som den helt store afgørende trussel. Og problemet med Iran i dag er jo, at gennem krigen i Irak har amerikanerne og deres allierede jo serveret en sag på et sølvfad for iranerne. Iranerne har jo meget tætte forbindelser til mange shia-muslimer inde i Irak, og på den måde fået øget indflydelse. Og så kan man også sige, at det som også gør, at man kan lave det her skræmmebillede, det er jo, at Iran så også har gode relationer til Hezbollah, som jo er en af de aktører, som medvirker
til at skabe en form for ustabilitet i det libanesiske samfund. Ja. Hvis vi lige holder den der, og så lige igen får defineret det her område, så bliver vi jo nødt til sådan at gå tilbage til Første Verdenskrig de ting, der sker der, fordi stregerne på Mellemøstkortet bliver vel tegnet under Første Verdenskrig, blandt andet i forbindelse med det osmaniske riges opløsning. Det er klart, især hvis vi snakker det centrale Mellemøsten. Det osmaniske rige, som jo brød sammen lige omkring tiden omkring Første Verdenskrig, havde jo været et af verdens absolutte store riger, og i virkeligheden haft sit tyngdepunkt i den europæiske sammenhæng. Man begyndte at tage sine europæiske besiddelser i 1700-tallet, men altså i begyndelsen af 20. århundrede taber man så også de mellemøstlige besiddelser. Og det osmaniske rige bliver så til den tyrkiske moderne nationalstat. Men det vil sige, at de nationalstater, vi kender i den centrale del af Mellemøsten, de var jo en integreret del af det osmaniske rige helt frem til freden efter Første Verdenskrig 1920. Og der er det så, at kolonimagterne simpelthen går ind og tegner streger i sandet. Og de daværende kolonimagter, det var jo altså Frankrig, og det var Storbritannien. Og de deler simpelthen området imellem sig i mandatområder, som er en slags mild form for kolonialisme, hvor de går ind og tager kontrol. Ja, vi har nemlig et kort her, hvor man kan se, at vi har altså en del, som bliver et britisk mandatområde, vi har en del, som bliver et fransk mandatområde. Mm. Hvilken betydning får det for området, at man i en periode på mellem 1. og 2. verdenskrig har de her... Det er jo klart, hele den politiske udvikling i Mellemøsten efter selvstændigheden fra 1945-46 bliver mange af de her stater selvstændige. Det gælder Syrien, det gælder Libanon, det gælder til dels Jordan. I den palæstinensiske sammenhæng får man et Israel i 48. Irak bliver selvstændig lidt før, men det er klart, at det har meget, meget stor betydning også for landenes selvforståelse og i forsøget på at gøre sig uafhængige nationale, senere hen økonomisk uafhængige fra de tidligere kolonimagter, og nu også kulturelt uafhængige. Så det er klart, men det er også klart, at der har været meget stor forskel på, hvordan Storbritannien og Frankrig har ageret. Frankrig gjorde meget del og hersk simpelthen splittet området op, og det man jo ved, det er, at man blandt andet udskilte Libanon fra Syrien. Ja, det kan vi jo se på kortet der, ikke? Libanon hedder jo simpelthen på fransk Le Grand Liban, som er en udvidelse af Libanon-bjerget, hvor de franske havde store interesser i form af en beskyttelse af de kristne maronitter på Libanon-bjerget, men det bliver altså udvidet, og nu kommer til at inkludere sunni-muslimer, shia-muslimer og andre kristne retninger, og på den måde danner baggrund for den der meget sammensatte befolkning, som Libanon er karakteriseret ved, som jo også har givet Libanon meget store politiske problemer. Men også i Syrien forsøgte man at splitte minoriteterne, forfordele minoriteterne, for eksempel nede sydpå, give druserne en stat nordpå, alawitterne en stat osv. Mens og i øvrigt er det også interessant, at de to franske mandater blev republikker, mens Irak og i hvert fald Jordan jo altså blev kongedømmer efter den sådan britiske tradition. Ja. Så det vil sige, der kan man altså se også nogle konfliktmønstre den dag i dag? Det er klart, at meget af Mellemøsten moderne politik handler jo om hele relationen til Vesten, og gøre sig fri af den der... jeg havde nær sagt, det åg, som mange borgere i Mellemøsten har oplevet ved at være underlagt de vestlige kolonimagter. Og det er det, som jeg sagde før, netop med henblik på først og fremmest kæmpe. Der var jo meget, meget stor modstand, såvel mod britterne i Irak, i Palæstina, stor modstand i Syrien, og også modstand for dele af det libanesiske samfund mod den franske tilstedeværelse. Mm-hmm. Så hele perioden fra 20 op til selvstændigheden har været karakteriseret af modstand mod den der koloniale tilstedeværelse. Og perioden efter har også været i høj grad forsøg på at frigøre sig. Først politisk, derefter økonomisk. Og der så vi jo i Nasser-tiden i 50'erne og 60'erne, som jo dominerede den intellektuelle strømning i hele Mellemøsten, at det var jo en klar antikolonial bevægelse, som forsøgte at frigøre sig og gennem en hel masse økonomiske reformer og skabe et nyt Mellemøsten, en ny begyndelse, som så ikke lykkedes. Og så får man så en ny strømning, som forsøger at gå ind og fylde det her ideologiske vakuum, som opstår i 1967, hvor nazarismen spiller fallit, og Israel besætter Golan og Sinai og Vestbredden, Gazastriben, som til dels er blevet fuldt ud af islamismen, som jo på en eller anden måde italesætter sig selv kulturelt som en antikolonial
bevægelse igen i kulturelle termer. Ja, fordi hvis vi skal prøve at rette fokus lidt over på netop de her kulturelle brydninger, som der finder sted i Mellemøsten i dag. Så i bogen her, Mellemøstens ansigter, der er der en lang række forskere, som tegner nogle billeder af det moderne Mellemøsten. Mm. Hvad er det egentlig for nogle udtryk, som der kommer? Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig. Der har jo været sådan en lang tradition i den samfundsvidenskabelige litteratur, ført an af Samuel Huntington og Lewis, og at moderniteten, den er ikke kommet til Mellemøsten. Mellemøsten er ligesom en afgrænset hele, som ikke, hvor moderniteten ikke kan slå igennem. Hvad er din holdning til det? Ja, men det holder jo ikke rigtig vand. Altså Mellemøsten, hvis man tager et vilkårligt nedslag, er jo præget af store urbane områder, som er en del af den moderne kultur, en del af den moderne verden. Men det, som Mellemøsten er karakteriseret ved, kan man sige, det er meget store skel imellem dele af det urbane centrum og så de her mere agrare områder, som agerer og lever og handler efter nogle helt andre mønstre. Men at sige, at Mellemøsten ikke er en del af den moderne verden, det er en absurditet. Og man kan tage til en by som Beirut, selv et land som Syriens hovedstad Damaskus, har efterhånden så mange facetter af alt det moderne, alt det vi kender, alt det vi kan genkende til i forhold til at agere og handle i storbyrum i en europæisk kontekst. Så på den måde minder de mellemøstlige urbane centre i den grad om det, som vi oplever i vores egen hverdag. Men hvorfor slår det synspunkt så kraftigt igennem? For det må man jo sige, der er jo masser af os i Danmark, som har den opfattelse, at Mellemøsten, islam, det er noget fordi, ikke moderne. Det er sikkert fordi, at der er mange, der har et fokus på lige præcis den islamistiske tendens inden for rammen af de mellemøstlige samfund. Og det er jo helt korrekt, at den er eksisterende, men der er mange, som har en lidt forsimplet forestilling om, hvad islamismen er for en størrelse, at det er sådan en præmoderne størrelse, som ønsker at gå tilbage til en fortid. Ja. Men islamismen er jo, efter min bedste overvisning, en ideologi, som forsøger at være en del af moderniteten på egne betingelser, på egne præmisser, som på nogen måde adskiller sig fra det, som vi kender, men som ikke desto mindre er moderne. Og de gør selvfølgelig også brug af alle moderne redskaber i forhold til at komme frem med deres budskab i form af internet, i form af satellit-tv-stationer osv. osv. Så det er jo ikke sådan, at de har ikke en frygt for alle de her moderne videnskabelige landvindinger og redskaber, men det, som de argumenterer for, det er, at man skal gøre brug af det religiøse budskab i Koranen og profetens sunna for at skabe det gode samfund, så at sige. Så det er deres argumentation, og der er der så mange, der siger, at det her det er super farligt, fordi at nu har vi en gruppe af mennesker, som argumenterer ud fra religion, og som ønsker at gå tilbage, og ønsker at tilsidesætte demokratiet. Men du snakkede også før om, at der indlejret i den her kulturelle frigørelse, hvis vi kalder det sådan, ligger noget anti-europæisk, et modtræk til den tidlige europæiske dominans. Antikolonialt. Ikke nødvendigvis anti-europæisk. Aha. Det er jo klart, at man er jo fascineret af alle slags landvindinger og også udviklingsprocesser, som pågår i Vesten. Men det betyder ikke, at man er interesseret i at æde alt råt. Nej. Det kan jo godt være, at man har at søge at finde en egen proces, hvor man indoptager elementer af det og siger andre elementer fra. Og det handler jo om, når man har at gøre med en kultur, som jo tidligere var en af verdens største kulturer, som så oplever den tort i deres egen selvforståelse, at kulturelt set gå ned ad bakke, politisk set gå ned ad bakke, økonomisk set gå ned ad bakke, reagerer jo måske en lille smule mere i modsætningsforhold til den kultur, som så for indeværende er den dominerende. Men det er klart, at det handler jo meget om økonomi, det her. Det handler også meget om kultur. Og vi ser det jo også selv i vores egen medier, at vi har jo en ekstremt klar dominans af vestligt orienteret og ikke mindst amerikansk domineret kultur, som kommer ind over os. Og det har de også i Mellemøsten. Og der er der så nogen, der prøver at gøre brug af nogle af de elementer, men gør det på deres egen præmis igen. Og det hele, som jeg siger her, det handler altså om at indoptage elementer og samtidig bruge elementer fra sin egen baggrund, fra sin egen kultur og lave måske en i det positive scenarie, en syntese af de to og på den måde medvirke til at skabe et nyt Mellemøsten.
Hvis vi så prøver at være lidt mere konkrete, hvordan med din mange års erfaringer fra Mellemøsten, fra forskellige lande i Mellemøsten, hvordan ser du så nogle konkrete udtryk for den her modernitet? Nå, men, altså hvis vi nu tager et kultur, og nu sad jeg jo her så sent som i perioden 2004-2007 som leder af Images of the Middle East, som var den store kulturfestival, som fandt sted i København og andre danske store byer sidste år. Og det er jo klart, at når man ser på de kunstnere, som agerer i det mellemøsten,